Jeg synes, det er ikke, at man får det.
Sebastian vom Optimo. Sebastian, so wie nehmen wir den Platz? Ich fordi de kommer ikke fra Japan. Japan er det eneste dame-dubbel, der vinder. Hvis semifinalerne ikke er fuld med japanere, ikke? Alle fire, så er det ikke en rigtig finale. Hvis det ikke er det her, det fire er dame-dubbel, det er ikke. Det er også bare dødshold. Jeg tror, har du fri? Ja. Hva? Følger du reglerne? Hvor fik jeg to der? Og jeg fik en af alle. Jeg spiller det her. Jeg spiller det til plads. Kan vi godt. Kan vi komme op? Nej, den her blod, den var varm. Du døde, jeg tror det var. Hvordan kan det? Man er prøvet det her. Det var sådan noget. Nej, det var kan lige det her. Ja, det var faktisk.